Jonas på igennem her. Godt på 375. Ja, jeg tror også, det er Kjemlev. Orange dragt. Kommer helt vejen, han gør det! Ja, værsgo. Gør han da! Den er god til DM-titlen. Det er fremragende af Henrik Søndergaard. Vigtigt af signalværdi at se her. Anders gør jo virkelig dynamik, noget fart, der er altafgørende i en sport som flag fodbold. Det skal selvfølgelig ikke til noget for den her score. Nej. Nu. Det er ikke dårligt, ikke? Bakken vinder! Bakken vinder ENBL! En kæmpe præstation! Den første europæiske titel til Danmark! En kæmpe præstation, det her. Endnu en gang til kæmpe jubel. Fremragende. Så kommer der et highlight her fra McGurl. Også en BA-klasse, så er der alt, der er tilladt. Højsvendborg kæmper op hver eneste bold. Det er jo netop den her fighter, Lille vi som træner. Her Oscar Madsen. Vi er i gang. Simon Hansen vinder på hjemmebane i kongedisciplinen her i aften i arenaen i Aarhus. Han er lige så hurtig som sin frisyr. Nu gik den ikke længere mod Holger Rode. Det er jo det, jeg vil glæde mig over. Jeg vil glæde mig over, at vi kan spille med de fleste i Europa. Afdribler, men man kan også bare sparke den ind. Hvor er det godt. 3, Det er fint, det er fint. det er ikke dårligt, ikke? Bakken vinder! Bakken vinder ENBL!
Godt på 375. Ja, jeg tror også, at det er gennem lavet orange dragt. Kommer endnu en, han gør det! Ja, værsgo. Gør han da! Godt. Den er god til DM-titlen. Det er fremragende af Henrik Søndergaard. Vigtigt af signalværdi at se her. Anders gør jo virkelig dynamik, noget fart, der er altafgørende i en sport som flag football. Jeg skal selvfølgelig ikke til noget for den her score. Nej. Det er ikke dårligt, ikke? Bakken vinder! Bakken vinder ELBL! En kæmpe præstation! Den første europæiske titel til Danmark! En kæmpe præstation, det her. Bowl endnu en gang til kæmpe jubel. Fremragende. Så kommer der et highlight her fra McGurl. Det er også ikke A-klasse, så er alt bare tilladt. Svendborg og kæmper op hver eneste bold, og det er jo netop den her fighter, Billy vi som træner. Her, Oscar Madsen! Vi er i gang. Simon Hansen vinder på hjemmebane i kongedisciplinen her i aften i arenaen i Aarhus. Han er lige så hurtig som sin frisyr. Nu gik den ikke længere mod Holger Rode. Det er jo det, jeg vil glæde mig over. Jeg vil glæde mig over, at vi kan spille med de fleste i Europa. Afdribler, men man kan også bare sparke den ind. Hvor er det godt. 3, Det er fint, det er fint. det er ikke dårligt, ikke? Bakken vinder! Bakken vinder ELBL!